Ellie sover, Lærke. Ja! Kan du ikke lige sige til hende, hun skal stå op, fordi vi skal på skiferie nu? Vi skal til skiferie nu! Hej med jer, og velkommen til en ny vlog. Vi har i dag fredag den 9. februar, og klokken den er lidt over 6 om morgenen. Vi skal faktisk til at ud af døren nu her, fordi vi rejser afsted på skiferie i dag. Og vi skal altså rejse med toget, så vi har fået min far til at hente os og køre os til toget i Nibøl. Så han kommer her om lidt, og vi er også så småt ved at have pakket det hele. Og vi skal altså rejse med toget helt til Østrig i dag. Vi skal nemlig på skiferie i Bahrain. Det er faktisk lidt en tradition i Niels' familie, at de hvert år rejser afsted på skiferie i uge 7, og den er jeg jo så hoppet med på, efter at jeg fandt sammen med Niels. Sidste år var jeg desværre ikke med, fordi at jeg var i praktik på mit studie, og jeg altså ikke bare lige sådan kunne få fri. Men i år, der glæder jeg mig mega meget til at komme med. Desværre så kan jeg ikke komme på ski, fordi jeg er gravid, så jeg vil gerne lige passe på maven. Men jeg tænker også, at det nok skal blive rigtig hyggeligt alligevel. About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About the reflection, what we can be, life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. Vi er ankommet til Hamborg, og nu går vi lige og kigger lidt butikker, fordi vi har lige en time før det næste tog, det går. Hvad har du fundet der? Ej. Paw Patrol. Oh, der er puppets her. Oj. Ej, og sådan en... Ja. Den har altså fået en hestebamse. Ej, det er helt vildt, så mange der er. Vi er lige kommet i det næste tog, og her skal vi altså sidde i ret mange timer. Vi skal nemlig køre fra Hamborg til München, og jeg tror, det tager lidt over 6 timer. Men nu har vi simpelthen fået placeret os her, eller de andre er lige gået på toilettet, så jeg sidder lige alene. Men ja, der er i hvert fald et kæmpe bord, hvilket er mega dejligt. Så har vi i hvert fald god plads til alle vores snacks og madpakker. Er det nice på første klasse? Ja. Det er nemlig også noget nyt for os. Vi har ikke prøvet at køre på første klasse før, så ja, det prøver vi altså lige af i år. Og så, ja, så må vi se, om det er noget, vi skal til at gøre. Og Ellie, du fik sådan en fin blad med en hammer og sådan et målebånd. Wow, man trykker den ind. Præcis, så man skal dreje den der rundt. Hvor lang tid var det, vi skulle sidde i det her tog? 6 timer og 3 kvarter. Så næsten 7 timer? Ja. Nu er der også mango. Mm. Skal vi smage, om det er en god mango? Er det din yndlingssure slikblanding? Mm. Den her er det. Skub indeni. Mm. Må jeg prøve at se en candy for? Ja. Det roder godt nok lidt her, hva'? Jeg prøver at se en candy for. Jeg synes, du sjokker af mig selv. Jeg tog den der ned, og så klamrede den der. Ja. Yeah. Ellie, er du skør? Jeg er en ding jump. Er du skør? Lige en ding jump på landet. Har du fået for meget sukker? Kan du lige give en opdatering, Lærke, på hvor langt vi er? Jo, vi skal af om 5 minutter. Og hvor er vi henne der? München. München, ja. Yeah. Og så skal vi på et tog, hvor vi skal køre 2 timer, og så skal vi hen på et hotel. Ja. Yeah. Og så skal vi overnatte på det hotel, og så i morgen skal vi videre til det der skisted. Og så skal vi stå på ski. Ja, yeah. Nogen af os. Jeg skal. Du skal, og far skal, og Ellie skal. Thank you.
dobbeltseng. Så må der være værelse mere jo. Velkommen til. Tak. Der tror der er et værelse mere herhen. Ej, hvor fint. Skal vi lige tænde noget lys? Nej. Hvor er det fint. Nå, men så kan I jo sove. Så kan dig og Lærke jo godt sove sammen. Skal vi det? Wow. Og badeværelset ser faktisk også ret fancy ud. Pas lige på, hvis I går herinde. Hold da op. Nat. Hej. Hej. Hej, hej. Ja, det er så fint. Det er pisse godt. Banegården, den ligger lige der. Der kom vi med toget nede. Der var det der røde lys. Der er sådan en legeplads. Og så er vi gået hele vejen her. Lige der. Okay. Ej, kan vi simpelthen komme til at matche i morgen, Kåber? Nej. Der er sne! Der er jo sne! Yeah. Nej! Jeg har aldrig haft en morgenkåbe på før. Har du aldrig haft en morgenkåbe på? Ja, er det ikke mærkeligt? Jeg ligner sådan en, der skal til sådan noget. Det ligner en, der skal i spa eller til taekwondo eller ja. Sådan noget. Den sidder helt nede på røvene. Hej, må jeg ikke lige få en godnat, Misser? Jo. Nå. Så godt, skat. Så må jeg stille min sko herinde. Ja, det må du godt. Også jeres andre. Mm. Ej, jeg skal nok bruge mine måske. Bare lad mig stå. Men du kan... Jeg ligger jo den godt her. Jo, det er det. Kan jeg vide, hvor min skal stå? Det tror jeg. Og I er sikre på, at I godt vil sove derinde begge to? Ja, yeah. Ja. Og Ellie, hvis du kommer til at mangle mor og far i nat, ikke også, så går du bare herind. Men... Ikke? Eller så kalder du på os. Så kommer vi. Jeg kalder på, ja. Godnat. Godnat. Oh, er du også klar til at komme i sengen? Godnat. Ja. Godnat. Legepladsen. Hvor er det, kan jeg lige vise dig? Legepladsen. Du ser legepladsen. Har du været inde og sige til Lærke, hun skal få noget tøj på, så vi kan komme ned og spise morgenmad? Men du skal komme med. Ja. Hun er simpelthen bange for Lærke. Åh, oh, nej. Hun kan også godt være lidt farlig, hendes store søster. Det er også så mange rum herinde. Banke, banke på. Godmorgen, Lærke. Godmorgen. Vil du så kvæle mig i stedet for dig? Ja! Vil du med ned og spise morgenmad? Langsom. Vi kigger alle sammen på fars kaffe. Ja. Det er blevet lørdag, og vi har lige været nede og spise lidt morgenmad her på hotellet. Og så er planen, at vi i dag skal videre til den by, vi skal bo i. Vi er ikke så langt derfra, men vi skal lige have en taxa hen til den lejlighed, hvor vi skal bo. Og så er planen, at vi skal ud og hente de ski, vi har lejet. Og så skal pigerne ud og prøve at stå på ski. Du er helt Nutella-mund fra morgenmaden, skat. Hvad laver du? Wee-wee! What? Har I også sovet mega lækkert inde i jeres senge? Ja. Yeah. Niels og jeg, vi har jo sovet herinde, og så har pigerne sovet herinde i det værelse, der ligger herinde. Room tour! Ej, men jeg tror også, jeg viste det i går aftes. Så I bare sovet herinde i går? Eller det vil sige, du kom ret hurtigt ind og ligge inde i vores seng sammen med mor og far. Men vi er egentlig bare lige ved at pakke det sidste sammen, og så skal vi ned og tjekke ud lige om lidt.
Prøv at se her, Ali. Er det ikke flot med bjergene med sne op på toppen? Kom ind og se vores lejlighed. Vores crib. Crib, jo. Hvor skal vi starte hen? Derinde. Herinde. Et lækkert værelse. Dobbelt seng. Ja. Kommode. Lille papkast til detaljer. Så er der lige nogle knager her. Nogle knager, ja. Det er overtøj. Skab. Jeg har gået lidt i stykker. Det er charme. Endnu et soveværelse herinde, ja. Her skal bare Louis sove. Og her skal... Kan du vise dine ting? Skal du sove der, Ali? Nej, der skal far sove, tror jeg. Nej, der skal mor. Skal jeg sove derovre? Der skal sove der. Hvor skal far sove her? Der skal sove her. Fedt. Jeg har bare fået et kæmpe pud. Herude. Eller... Lækker toilet. Lækker toilet. En lille vask. Fin gul måtte. Fin gul måtte. Og de ser bløde ud. Mm. Det kan noget jo. Det kan noget. Og smart deluxe står dør. Endnu en badeværelse. Lidt større. Lidt større, ja. Lidt større, lidt gardiner og sådan noget. Men de gule måtter går igen. Det er bare luksus. Sådan lidt håndklæder. Det skal jo til. Og der er føntørre. Ja. Og altså, det er jo helt luksus. Stort bad, eller hvad man siger. Ja. Kan du være derinde? Ja, ja. Jeg håber ikke, at hun har været i bad. Eller været i shampoo. Balsam. Alt muligt. Det var da en sjov en. Åh, for... Så kunne man lige se sådan en lækker pregnant woman her. Og man kan ikke rigtig se maven. Den er herinde. Outfit-spejl. Åh, herude. Et lille toilet. Ej gud, det havde jeg helt glemt, at der var et ekstra toilet her. Åh, en lille håndvask. Åh, en lille håndvask. Sidste år. Jamen, jeg tror, jeg følte, at der var et toilet herinde. Men det er der jo ikke. Gud, nej, det er der sgu. Det er bare et bad. Det glemmer jeg lidt. Herude brækker til sidste år. Hvorfor? Fordi han var han syg? Eller havde han fået for meget øl? Nej, han havde været et eller andet afterski eller sådan. Åh, ja, okay. Hvad er det for noget? Han lærer brækket sig der. Jo, det gjorde han. Han havde simpelthen været far på ski. Jo. Åh, ja, det gjorde farligt. Herude et lille køleskab med lidt hylder. Ja. Yeah. Det skal jo til. Herinde. Nok det master bedroom. Ja. Jakob skal sove der. Jeppe og Sara skal sove der. Og jeg skal sove der. Yes. Et meget godt skab, hvor man kan have alt. Så alle de unge mennesker. Alle de unge mennesker skal sove herinde. Jeg synes, det er lidt trist, at jeg ikke går som en ung menneske mere. Skabsplads, skuffer, fjernsyn. En lille stol, hvis man bliver træt, lige inden man skal til seng. Kan man lige sidde her. Og pynter rigtigt. Har du set, Ellie? What? Det er ham der fra Paw Patrol. Ej, det er Paw Patrol, Ellie. Så. Så er der bordhavn. Her er jeg. Oh, Ellie, kan du sige det igen? Vi har nået ikke at filme dig. Hvad sagde du? Hvad er der her? Vores stole og sofa her. Ja. Vores stole og sofa. En lækker telefon, hvis man vil ind i huset. Og skuffe. Der er telefonen. Og skuffe. Og skuffe. Jeg tror, Ellie, du bliver også god til at lave roomtour på et tidspunkt. Og så kommer det lækreste, eller jeg ved ikke, om det er lækreste. Det er giant altan. Giant altan. Hvor vi med har lækker udsigt. Ja, til togstationen derovre. Så kan vi lige sidde her og nyde med lidt. Med en meters mellemrum. Og så hernede er der en sø.
Vi har vandudsigt. Det var alt for denne lejligheds... Roomtour. Roomtour. Lejlighedstour. Far, skal vi ikke spille det? Til skiferie, hva'? Det er sådan hurtigt. Så skal dig og mig bare ud og køre stærkt! Vi har fået pakket hurtigt ud, og nu står vi og venter på... minutter endnu. Nu står vi og venter på bussen, så vi kan komme hen til skistedet og få hentet vores ski. Og så tror jeg, vi skal have noget frokost. Og så tror jeg, planen er, at pigerne og Niels skal prøve ud på ski. Det er derovre i det blå, vi bor. Kan du sidde her? Ja, sæt du deroppe ved siden af jakke. Sidder du godt? You're what? Go! Ja, sådan! Vi flyver simpelthen op i luften nu. Jeg vil holde mig i hånden. Vil du gerne holde dig i hånden? Må jeg holde dig i hånden? Åh, Lærke vil holde dig i hånden. Men nu... Skal jeg også holde dig i hånden? Nå. Ellie, har du fået nogle seje ski? Hun har fået de lynhurtige ski. Du har bare fået sådan nogle mega seje røde ski her. Det er hurtige skiene. Ej, der er alligevel en del sne heroppe. Ja, ja, fordi de spreder jo sne hver eneste dag. Ja, ja. Det er bare ikke sikkert, det er særlig godt at stå i. Det, der er rart at se i lift, det er, hvis der er nogen, der vælter. Hvad? Så kan man se... Sagde du lige, det var rart at se? Nej, altså det, der er sjovt ved at sidde her, det er, at man kan se folk vælte. Oh my god. Stiller vi det der? Ja, godt. Så skal vi lige lidt opad. Lidt opad. Men det er vist. Sådan! Så har du simpelthen ski på. Så skal du bare stå stille her. Og Lærke har også været skiene på. Så holder jeg ved dig her, så skal du bare stå på dine ben. Ja, nå. Stå på ben. Skal du have nogle pomfritter, Ellie? Skal vi bare, skal du også have pomfritter? Ja. Skal vi bare bestille en gang pomfritter, så kan vi få igen, hvis der er? Ja. Skal vi gøre det? Men hvad har du lyst til? Du er jo det er fint med pomfritter, jeg er ikke så sulten nemlig. Men skal vi bare bestille to gange så? Ja, to gange pomfritter. Ja. Han spurgte, at vi har haft en god tur, og jeg var glad for at se os. Og... Hvad kan han huske os? Jamen, jeg er hygget, bror. Oh my god. Er det prøvet at se far? Ej. Sådan, Ellie! Det er altså en lille smule hårdt at gå op. Jeg ville godt nok lidt ønske, at jeg havde nogle ski på lige nu. De andre, de kommer med liften her. Der har vi Lærke. I'm a Bobby Whale! Hey, I'm a Bobby Whale! It's a Bobby Whale! Hej, hej! Og så kan jeg bare få lov at gå her. Hej med jer. Vi er altså lige hoppet lidt frem i tiden. Jeg skal til at uploade denne her skiferie-vlog til jer. Og jeg vil altså bare lige hoppe ind og sige, at jeg håber, I kunne lide den. Og jeg kommer altså ikke til at dele mere fra skiferien med jer. Men hvis nogen af jer skulle have lyst til at se lidt mere fra vores skiferie, så har jeg altså inde på min Instagram lavet et højdepunkt, der hedder Vagrein 2024. Og der har jeg altså samlet alle de videoklips og billeder, som jeg har delt derinde i forbindelse med skiferien. Så hvis I er interesseret i at se lidt mere fra vores skiferie, og hvad vi lavede i løbet af ugen, så hop endelig derind, og i det hele taget vil jeg da anbefale jer at gå ind og følge med derinde, hvis I kunne tænke jer at følge lidt mere med i vores hverdag.
Derinde har jeg jo mulighed for at dele tingene med jer sådan lidt mere tidssvarende, fordi alt det, jeg ligesom redigerer og deler med jer herinde på YouTube, det altså tager noget tid fra, jeg filmer det, til at jeg kan lægge det op til jer. Så hvis I kan tænke jer at følge lidt mere med i vores liv sådan nu og her, så hop derinde og følg med. Men ellers så håber jeg altså bare, at I kunne lide at se med i denne her vlog, og så håber jeg som altid, at vi ses igen i min næste video.